Kolding, aber jetzt ist er gleich noch. Ach, das ist. Ah, heiß noch. Ah, den hier kennen. Ja, hol ein Team, wenn wir viel als recht vorne ziehen. So, warte mal. Ja, hvis du finder lige at standse lige lidt før, så kører hen og kobler, så får du den med på sidebanen. 32,49. Det lyder rigtigt. Så sælg ham. Han er solgt. Siger du? Ja, du kan godt sælge sprøjt. Den kan godt købe samtidig. Så må der køres. Spørger vi Mads. Hvad hedder du, Mads? Lige nu 25,48. Ja, Mads. 25,48. Det er det styr på. Vender bliver til 29,39. Ja. Ja, det er vender. Jeg tror, I skal tjekke vognkorten, om vender er lidt for kort. Nej, jeg tror, vi skal prøve den. Jeg har ikke noget 1,50. Ja, det kørte vi jo lige med i 3 dage i 1978. Ja, jeg ved, du er godt sådan. Det kan godt være, det var der omkring. Det var lige der omkring. Det var lige der omkring. Jeg har en 1935. Nej, ja. Det er en god rollator, det vil man da gerne have. Du har volunteret og afmeldt det der godstog. Det er helt sammen det hele. Jeg har lige sagt, at jeg har været. Nej, det er en blandet kampe. Jeg har ligesom rigtig plads til at sortere det. Det må vi gøre, at vi bliver sammen. Det er hvor det kommer fra. Hvor det kommer fra. Nej, det er ikke. Prøv at høre, Mads er straks ud. Ja, ja, han er lige rundt. Det er godt, Mads. Ej, skulle vi ikke til at arrangere og sortere, eller hvad? Det er godt, Mads. Den kører til Irtavn. Det kunne vi så ikke. Det er Irtavn. Men du har fuldstændig ret i, når du gennemgår alt. Så burde du heller ikke spørge, hvad det er offentlig egentlig. Det er måske godt. 32,49. Ja da. Ja, ja. Det går det galt derovre. Ja, god fornøjelse. Tak. Ja. Ja. Så har jeg gået med. Prøv med. Du har ikke høje tanker om den. Du måtte godt ud, hun gerne vil have med et eller andet. Lige det der køreblad, der er ikke gået galt. Det passer ikke. Den første halvdel kører fint. Åh ja. Ja, det er smukt. Ikke lov at køre. Altså planmæssigt her, det er en time forsinket. Ja, det er fandme sjovt. Det er 4-4. Mm, jo. Nej, men nu er jeg... Har du solgt Mads? Nej, jeg tror det. Så får en rødt designmalt, der har en længere. 9-16-23. Ja, det er sådan en pass. Ja, det er den rigtige, ja. Var det MV, jeg tænkte på? Nej, det var det. Så kommer ham der skal på stykkebås, sagde jeg. Hvad siger du, den skal? Han skulle have en lille stykkebås. Ja, han kan. Postvogn. Ja. Postvogn. Ja, det var den, jeg sætter ind i spor. Så den først. Ja. Er det til noget ude?
tungere, men at vi jo ligesom bare beskriver, hvad er det. Det er sådan en fugt på. Ja, det skal vi stille sammen.